Kan Sofie ud i? Ej, det er sjovt. I er glade? Nå. Hej, lille smule. Kiks. Nå, den har det godt. Med kakao. Led som vinden. Okay, Kira. Livtag med en legende. Kira Skov har skruet ned for de hæse rockfræsninger og har i stedet givet sig i kast med Billie Holiday. Og wow! Schlaf, Kindlein, schlaf. Deine Mama hütet Schaf. Dein Papa schüttet Bäumelein, da fällt herab ein Träumelein. Schlaf, Kindlein, schlaf. Nej, du må ikke gå! Bare rolig, du kommer aldrig ned til lægen. Aldrig! Vi lover det! Vi lover det virkelig! Vi lover det! Du må ikke hoppe! Du får det meget bedre heroppe. Ja, selvfølgelig heroppe. Du bliver bare hos os. Kom så, kom så. Ja, så. Det er godt. Bare rolig, vi passer på dig. He will never return. No, he won't. Vi har lidt heste.